Darni flytter bolden meget fint, Lyngbyerne her. Gylfi med en skudfinte, og så en afslutning, og en scoring mere af Gylfi Sigurdsson, akkurat som for et par uger siden mod Liechtenstein, altså nu dobbelt målscorer den her gang for sit klubhold. Betaler altså fint tilbage for den tiltro fra Freja Alexandersson. Den dykker, men den skal han måske have mere end bare en fingerspids på, Hjalte Petersen. Først fra de 11 meter, og nu altså fra distancen. Gylfi Sigurdsson, der har det her store repertoire. Og samtidig et pausefløjt fra dommer Jakob Sundberg, der sender de 22 folk ned til et varmt og forfriske sig på. Vi holder også en pause herfra, men bliver hængende, hvis man vil se de foreløbige 3 scoringer og også de andre chancer, der har været i den her første halvleg. Så ses vi ellers om et kvarters tid til anden halvleg.